Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres læb, og de har jo ikke noget på nikker, yeah. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, yeah. For de er så nede med min stilo, yeah. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, yeah. Så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Jeg sidder i de dyre rides, hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, kan jeg stadig komme op i gear? Er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I er nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden plan. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og jeg kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger det klæder så blære, så de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger helt ærligt Jay, helt ærligt Nick, hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi er stadig på farten, og vi er stadig dem de andre ikke må lege med ligesom Larsen. Nogen kan lide Nick og Jay, andre tænker fuck dem, men pigerne fortæller mig jeg er hottere end Justin. Baby brug din booty, din dreng er nummer 1 ligesom de gjorde det umuligt og blev ved og holder hele klubben åben efter lukketid. Og jeg er tipsy, men ikke fuld, så put lidt mere Grey Goose i min Red Bull. For vi er så succesfulde, og fik jeg tilføjet, at jeg er ung og single. Jeg har set de fleste clubs, jeg har fået så meget love. Hvorfor tænker jeg så? Kan jeg stadig komme op i gear? Er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I er nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden plan. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og vi kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Her endnu en, her endnu en, her endnu en. Det er til de cool kids, til dem der er ballin'. Her endnu en, det er ikke noget problem. Her endnu en. Det er til din booty og til de smukke ben. Smukke ben, endnu en. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I er nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden plan. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og vi kiggede på dem og sagde,